Nogle gange siger man godt fra start og halvt fuldendt, og vi har været godt fra start for 10 år siden, hvor vi har, før vi overhovedet planlagde nogen hus, analyseret vandens vej på terrænet. Så vandet er ikke nogen forhindring for os, og det er heller ikke nogen overraskelse for os, hvor vandet det er henne. Det er derfor, vi kan agere, som vi gør. Vi samler det, og vi håndterer det på overfladen primært, hvor vi tager vandet fra tagene og leder det i nogle åbne kanaler og åbne render på overfladen og håndterer det i koblede bassiner. Det er jo slet ikke normalt, at man må håndtere tagvand og vejvand sammen, men det har vi lov til herude. Netop fordi vi jo ligesom prøver at vise vejen for noget nyt.